Jamen herude på prøvestenen, der håndterer vi jo primært olieprodukter. Det er lige fra jetfuel til heavy fuel og almindelig brændstof til køretøjer. Vi er jo bindingen mellem land og havet, det vil sige olien, der kommer med skibet. For at få det i land, så er det ligesom os, der har den del af linjen. Og i det moment der har vi nogle store olieudskiller, hvor hvis der er nogen, der har et udslip, så opfanger vi det nede i vores olieudskiller. Det indebærer alt overfladevand herude, og alt vand inden for tankgården af, det rører igennem vores olieudskiller og rører direkte ud i havet. Vi fører jo dagligt tilsyn med det her, og vi får jo også via PC kan vi gå ind og se niveauerne på vores olieudskiller. Vi går ind og se, om der er en tendens til, at der måske er et stigende olieniveau. Så allerede længe før der vil komme et udslip, er vi jo proaktive ved, at vi går ind og får renset vores olieudskiller. Vi går ind og får serviceret dem en gang om året. Har vi en fast turnus, ja, hvor de renser alle olieudskiller. Alle vores vejbrønde herude bliver renset en gang om året. Et er for at sikre en stabil drift, men lige så meget for, at hvis der har været et udslip af noget, der ligger noget i brøndene, jamen så har vi allerede hindret det der. Vi har taget det i opløbet, sådan så vi undgår, at der kommer et spild. Så står vi lige nu midt i en lille lund, skov, som jeg kalder det. Og den blev plantet for, jeg tror det er 5 år siden, at den blev plantet med stiklinger. Og hvad det hedder, det er jo poppeltræer. De har en fantastisk evne til at opsuge olie og ting og sager fra jorden af. Vi arbejder jo lidt på at få plantet nogle flere træer herude. Næste step i foråret, det bliver at få plantet nogle birketræer. Både i det her område, men vi har også nogle andre tomme grunde, hvor der ikke er udlejet, hvor der ikke ligger noget. Og der vil vi prøve at plante noget poppel, noget birk, for ligesom at skabe lidt biodiversitet og skabe noget bæredygtighed i det. Så man kan sige, det kan godt være, at vi leverer en masse brændstof og fossile ting ud, men vi prøver også ligesom at få området til at blive bæredygtigt og være en del af cyklusen herude. Så har vi nogle brakblandinger, altså nogle frøblandinger, noget der minder om blomsterenge, som vi også vil prøve at få lavet herude og etableret, sådan så vi tiltrækker dyrelivet og gør det lidt mere venligt område, ja, også i forhold til vores fremtid.